Hey alle sammen, det er den Mandial her, og velkommen tilbage til endnu en super fed video lige her på min kanal. Og ja, baby, i dag spiller vi Roblox. Vi spiller rent faktisk noget, der hedder Beach Simulator, altså strandsimulator. Det er fordi mange af jer er på ferie, og I ved simpelthen ikke, hvordan man skal agere, når man er på stranden. Så derfor tænker jeg, så kan vi spille noget Roblox Beach Simulator, så ved man, hvordan man skal agere på stranden. Og det første, du skal gøre på stranden, det er, at du skal lige kigge op over hovedet, og så se, om den store pil, den peger i den rigtige retning. Hvis den ikke gør det, så må lige finde ud af, hvilken retning den peger, og så gå i den retning, ikke? Det må være skridt nummer et. Lad os prøve at se her. Velkommen til Beach Simulator. Okay, følg pilen for at finde awesome treasure. Okay. Her har jeg sådan en rasle ting. Den kan jeg sikkert bruge sammen med noget vand. Og så har vi sådan en metaldetektor her. Okay. Hvordan bruger vi så den? Aha. Treasure below. Okay, så nu skal vi grave, eller hvad? Så graver vi... Den her, vi skal grave på. Okay, jeg graver på den her. Looks like... Okay. Fandt vi en treasure nu, mand? Tror vi fandt treasure nu? Okay, så nu skal vi tilbage. Nice job. Nu skal jeg over sælge det, jeg har fundet, ikke? Jeg har fundet totalt vilde skatte. Altså, er der noget bedre, end at bare finde skatte, når man er på ferie? Så kan man lige gå over for os, og så kan man sælge sin skatte, så man får sådan en ekstra stor soft ice. Så solgte vi den lige der. Og den krabbe, vi solgte, det var det ikke. Okay. Okay, jeg fik et nyt pet. Jeg har fået en krabbe, mand. Det er Alice. Kom her, Alice. Alice, skal du være med, eller hvad? Okay, så jeg kan trykke på... Hvor er min Alice? Alice? Er det min Alice? Okay, jeg kan trykke på Alice. Hun skal hedde Alice. Det synes jeg er et rigtig godt navn. Okay, så nu skal vi hjælpe Rusty herover. Rusty har nogle missioner. Okay, goddag der. Jeg har masser af fritid, eller jeg hører, om du har noget fritid, som jeg må låne, fordi jeg kunne godt bruge din hjælp til nogle udfordringer. Du skal sifte 10 sand for mig, fordi så kan jeg vise dig, hvordan man er en rigtig businessman. Præcis. Jamen, det er intet jeg hellere vil, end at stå og rode noget sand for en, jeg ikke kender. Det synes jeg er det fedeste i hele verden. Jeg kan få en beginner boost, men jeg er pro, så jeg køber først noget senere. Okay. Så vi sifter 10 sand. Hvor meget sand har vi siftet nu? Hvor kan jeg se min quest? Kan jeg se dem her? Sådan der. Manually sift sand. Okay. Det var 3. Okay. 4. Ja. 5. Oh yeah baby. 6. Okay. 7. Hvad laver du, Alice? Hjælper du eller hvad? Vi fandt et græskar. Det har jeg glædet mig rigtig meget til, fordi sådan det bliver Halloween, så har jeg allerede mit græskar, det har jeg fundet. Det er rigtig, rigtig lækkert. Jeg tager lige en mere her. Hvad fandt jeg der? Sunglasses, kan jeg tage dem på? De er pink og det hele. Det er mega nice, mand. Hvordan fjerner den her igen, sådan der? Sådan der, ved du altså. Hvad er der sket med min mand? Hvad er der sket med ham? Hvorfor har jeg fået sådan et stort hoved? Jeg forstår det ikke. Okay, men nu har vi i hvert fald hjulpet ham her med ting og fiddly hood og sådan noget, ikke? Lad os prøve at se her. Skal vi lige gå og sælge dem her til Kaptajn Sortskæg herovre? Lad os prøve at se her. Der fik vi 13, og så forsvandt vores store hoved. Vores store hoved forsvandt. Okay, men vi har en shop herovre. Lad os prøve at se. Hvad kan vi her? Men det er jo en improved sifter. Ej, hvor lækker. Vi kan få en alien sifter, fordi så er der en alien på det her. Ja, det kunne jeg... Der er intet heller. Hov, har du flere ting? Du har detectors, yes. Så har du backpacks. Mhm. Travel backpack, der er plads til sådan nogle ting. Okay, hvad kan man ellers købe her? 120... Awesome stuff. Double money. Infinite... den er faktisk billig, den der. Rigtig, rigtig billig. Nuke the beach. 15.000 Robux. Det kommer ikke til at ske. En diamantkrabbe. En diamant. Ej, der er rigtig mange sjove ting her, vi kan få. Ej. Og så kan vi få ting, vi kan give til vores dyr, som det kan spise. Hold det hele op. Det er godt nok et vildt game mode, det her. Nå, men vi skal se, om vi kan finde nogle skatte. Og er der andre steder? Desert Snowland. Hvad kan vi finde her? Nå, okay. Så der skal vi være lidt bedre. Det skal vi have level 2 ting for at komme hen. Okay. Eller hvad? Nå, er det lige hernede? Det er lige hernede, vi var før. Okay. Men ro på. Vi bruger lige den her. Lad os bare se. No treasure below.
Hvad med treasure her? Er treasure her? Hvad med her? Er treasure her? Hov, treasure! Hey, du fik mig væk fra min treasure, mand! Der fik mig væk fra min treasure, mand! Jeg skal have min treasure hernede. Var det her, den var? Jeg fik et batteri. Fedt, mand. Jeg elsker bare... Hvordan kan det være en skat? En batteri? Det kan da ikke være en skat. Nu må da lige spænde hjelmeren, mand. Det her spil er altså batterier. Det kommer da selvfølgelig an på, om det er en sprit ny pakke, du har selv batterier med 8 i eller sådan noget. Så kan da godt se, at det har en vis værdi. Jeg er slet ikke det. Men ellers så må jeg jo nok sige, at jeg ikke er helt... Floyd, har du fundet noget her? Alice, har du fundet noget her? Nej, okay. Jeg kan godt lide mit pet. Det arbejder rigtig fint. Skal jeg have noget treasure, mand? Kom med noget treasure, mand! Skal jeg treasure? Hallo? Er der slet ikke noget, nogen skatte her, eller hvad? Er det her, den er? Hvad med her? Er der noget her? Dammit, mand. Vi finder jo aldrig noget på den her hastighed her. Ej, hvad sker der her? Samle AFR. Prøv at høre. Du kan finde dit eget sted at skatte. Ikke? Er der et VIP-sted eller sådan noget? Kan vi købe adgang til et VIP-sted? Great deal. Jeg får en regnbuekrabbe. Og mere. Jeg får mere flere penge og alt muligt, men hvis jeg nu kunne få adgang til et sted, som hvor andre ikke kunne, så ville jeg helt gerne. Men jeg får bare en regnbuekrabbe. Får en regnbuekrabbe, okay. Hvad med her? Er der noget her? Hallo, der er slet ikke nogen skatte, mand. Hvor fanden er skatten henne, altså? Jeg er undskyld sprøget, men der er slet... Hvem har tømt skat? Er det dig, flamme, mand? Hvad er det her? Der er skat her. Og så er det den ved siden af. Og den ved siden af, der var skatte, jeg bliver skubbet hele tiden. Og den her, der er en skat i. Beachball! Jeg fandt en beachball. Fedt, mand. Jeg ved ikke, hvad det er for den verden, vi lever i, hvor en strandbold, det er en skat. Normalt er en skat en skat. Det er en skattekiste fyldt med guld og diamanter og smaragder og emeralder. Jeg ved ikke hvad, safir, og jeg skal komme efter dig. Her, der er det åbenbart bare et batteri og en badebold. Jeg ved selvfølgelig godt, at vi selv definerer, hvad der er en skat. Men for mig er det altså ikke en skat. Det er brugt batteri og en badebold. Er der jeres faktisk i gang her, ikke? Hallo? Hvorfor bliver mit hoved stort? Hvad er det, jeg fik der? Okay. Nu tror jeg måske, at vi har sat barn så lavt for, hvad der er skatte og hvad der ikke er skatte, at det nærmest kan være helt lige meget, fordi jeg fik en beskidt sok. Og det kan vi altså måske alle sammen godt blive enige om, at det har altså ikke noget med en skat at gøre. Lad os lige prøve at se, om vi kan finde nogle pets her. De kan muligvis hjælpe med ting, jeg siger, ja. Electric crab, den ser nice ud. Vi kan få en troldmandselefant. En troldmandselefant! Jeg bliver nødt til at have en troldmandselefant. Okay, ved du hvad, så sker det. Så køber jeg en penge. Jeg skal have en troldmandselefant. Ved du hvad, jeg er fløjtende ligeglad. En troldmandselefant, det kan man altså ikke leve uden. Så kan det være fuldstændig ligegyldigt med alt det andet der, ikke? Fuldstændig. Troldmandselefant. Der er andre pets her. Hvor mange penge har vi nu? Vi har 726. Okay, hvad gør diamanten her? Den her vil hjælpe os med at finde treasures. Det kan de alle sammen, eller hvad? Okay. De her to kan hjælpe med at finde treasures. Kan dem, jeg køber hos Lavinia også det? Jeg er ligeglad. Jeg skal have en troldmand. Kom her med mig. Hvor er mit pet hen? Hvor er min tryllefant? Du skal ikke ligge og sove, tryllefant. Kom så. Det er Sofie. Sofie hjælper mig med at finde nogle skatte her. Det må jeg sige. Så er der en der, Sofie. Hvad? Har du givet mig en ny en? Collect ballpoint pen. Hvor er den hen? Hvad er det, jeg skal samle op for dig, altså? Så må det være mere specifikt. Jeg kan da ikke vide, hvad det er, du går og snakker om. Okay. Sådan, jeg siger. Skat. Er der en skat her? Jeg skal have nogle skatte, mand. Det skal være nu, altså. Skal jeg ikke skubbe til mig? Prøv at høre. Det finder vi ikke skatte. Der er en skat her. Det er min skat, den her. Det var mig, der fandt den først. Jeg fik en badebold. Sådan der. Tror jeg nok lige, jeg viser, hvem der er boss her, ikke? Det er mig, der får den badebold der. Og jeg har en elefant. Skal du slet ikke hjælpe, elefant? Elefanten hjælper. Finder du noget, Sofie? Sofie, finder du noget? Jeg synes ikke rigtigt, Sofie finder noget. Sofie, vil du være, jeg køber en elefant med cowboyhat på i stedet for, hvis du ikke strammer dig lidt an.
Det mener jeg. Og det mener jeg 100p, Sofie. Der skal jo slet ikke være et sekund tvivl om, at så ryger du bare i sove i stedet for. Jeg er sikker på, at du klarer dig fint der. Du kan trylle derude. Håber du er lidt bedre til at trylle, end du er til at finde skatte på stranden. Det må man håbe. Altså, hvad sker der for, mand? Vi skal have nogle skatte herover. Der må have nogle skatte, mand. Hallo, kan jeg få en skat her, eller hvad? Jeg synes, den er skrald, den. Åh, der er noget her. Yes, der er skat her. Hvad får alien her? Okay, jeg levede lige op der. Hvad fik jeg? Jeg fik sunglasses. Ej, der er intet, jeg hellere vil have end brugte solbriller på stranden. Okay, jeg fik noget seaweed. Nice. Så kan jeg også sælge dem her. Oh, det er nogle fede pet, du har der. For fint også. De er for vilde, de her pets, mand. Okay. Hvad? Er mine også snart level op, eller hvad? Sofie, er du ved at level op, eller hvad? Du er level 2. Okay. Og Red Crab, du er level 3. Okay, nice. Sofie og Alice, de er sindssyge, mand. Sindssyge. Jeg tænker, skal vi prøve at gå til sni... Lad os lige prøve at blive teleporteret op igen og se. Kan vi bruge vores ting heroppe? Eller det kan vi måske ikke. Kan vi bruge den her? Okay, vi skal have en bedre sift for at kunne komme ind der. Okay, fair nok. Fair nok. Strande derovre. Ja, og det er level 3. Okay, så vi skal have noget bedre gear for rent faktisk at kunne komme videre her. Okay, hvad kan den der is der? Og det er forskellige ting, altså her. Okay. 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 I see. Fair nok. Spørgsmålet er, om vi lige skulle købe... hvor mange Robux er jeg tilbage? Jeg har overhovedet nogle Robux tilbage. Jeg kan godt... Vi køber den her. Vi køber 600 sand dollars mere. Så er egentlig ikke flere Robux. Og så kan vi muligvis købe et redskab, som er en lille smule bedre, end det vi har at komme videre. Jeg tænker, vi skal have en bedre sifter, måske. Jeg ved ikke. Det er sådan lidt specielt. Jeg ved ikke, om sifteren er det, der gør, at vi kan finde bedre skatte og tjene flere penge. Så det er muligvis det, der giver mest mening at opgradere først. En sifter. Lad os se. Vi kan få den her. Den level 2. Nice! Det skal vi da have. Den køber vi. Jeg fik en ny sifter. Sådan der. Nice. Super fint. Så kan vi nemlig tage op til nummer 2 stedet. Åh, den er så fed, den der. Den er så fed, den der grønne base der. Fed, mand. Okay. Så går vi heroppe, ikke? Så hjælper vi lige heroppe. Lad os prøve at se. Skal vi finde nogle treasures? Der er treasure her. Okay. Så går vi altså amok her. Hvad finder vi? Vi fik et batteri. Igen. Det har jeg lidt stramt med, at det er batterier og brugte badebolde, og jeg skal komme efter, at der er skatte her i det her spil. Der må der være noget mere, mand. Kom nu med nogle... Vi fik en chokolademønt. Okay. Åh, der var en treasure her. Treasure. Kom så her, treasure. Yes, man. Kom så. Skal jeg vildere treasure? Vildere treasure. Vi fik solbriller igen. Ja. Ja. Det synes jeg egentlig var lidt mærkeligt, vil jeg sige. Nu tager vi til stranden her. Og så ser vi, om vi får mere for nogle af de ting her, end noget andet. Lad os prøve at se, hvor mange penge får vi hos ham her, Kaptajn Sortskæg. Sortskæg, hvor mange penge får vi for det her? 23 penge for det der. Du må da være, ved du hvad, kan du rende og hoppe? Kan du rende og hoppe, mand? Det mener jeg helt seriøst. Du kan da ikke, det kan du da ikke være bekendt, det der. Det kan altså ikke være bekendt. Nu har jeg lige fået sådan en fin en her. Vi er altså lige nødt til at undersøge, om det er den her nede, der ligesom afgør, hvad... Om det er gode ting, vi får. Lad os lige prøve at se. Nu kigger vi lige i shoppen. Fordi vores metaldetektor, hvis den har noget at sige, så skulle vi selvfølgelig have købt en bedre metaldetektor. Jeg læser selvfølgelig ikke rigtigt, hvad der stod. Detectors. Okay, frequency. Det virker som, den bare er hurtigere. Den er bare hurtigere. Jeg ved ikke, om den rent faktisk har noget at sige, om vi finder bedre ting. Det skal jeg ikke kunne sige. Nej. Okay. Men jeg tænker, at vi går op i Snowland herop og prøver at se, om vi kan finde noget. Der må der være et eller andet, der er bedre herop. Det må der være. Kom så her. Hvad med nogle skatte til Elias? Kan få nogle skatte, eller hvad? Jeg skal også have nogle dyr, der kan hjælpe. Der var noget her. Var det her, det var? Jeg håber, det var her. Sofie og Alice, nu hjælper I altså lige lidt mere, synes jeg, pappa her. Pappa synes, I skal hjælpe lidt mere her. Hallo? Kom så!
Vi fik... nu klarede vi... Vi klarede questen for ham der. Og vi fik en brugt tandbørste også. Jeg tror altså bare, jeg graver. Ja. Der må dukke et eller andet mere op her. Yes, sir. Alice blev level up. Fedt, hvad der. Nice, okay. Er der flere skatte her? For eksempel måske... brugt toiletrulle. Toiletpapir med pøle på. Pøle indrullet i toiletpapir. Altså, alt har jo en værdi i det her spil, åbenbart. Der fik vi en kobber. En kobbermønt. Endelig. Det kunne jeg måske bedre forholde mig til, at den har en værdi af en eller anden art. Ja. Kobbermønt. Det er godt. Kaptajn Sortskæg, han bliver da ellevildt. Eller hvad med, han bare lægger sig ned og græder i fosterstilling, fordi vi har fundet ham sådan nogle lækre ting. Okay, så nu har vi fået en quest, der hedder, at vi skal sælge for 30 sand dollars. Okay. Den klarede vi så der. Fedt, hvor meget fik vi solgt for der? Det så jeg så ikke lige. Men vi fik solgt for en D. Det er måske den kovermønt der. Nu skal vi samle 15 stykker skat. 15 stykker skat, okay. Nice. Very nice. Very nice. Lad os prøve at tage op til level 2 stedet igen. Kan vi fjerne den der? Fedt, banner. Vi kan fjerne den der, mand! Det er super godt. Okay. Så her kommer Alien. Han er klar til at få alle de brugte tandbørster. Så jeg håber, I har børstet tænder, fordi når jeg først har tømt den strand her, så er der sat med ikke flere tandbørster tilbage. Vi fik en sølvcoin. Nice. Skal vi lige prøve at se, om der er mere hernede? Er der mere hernede? Måske to brugte batterier? Nej, okay. Treasure. Okay, jeg kan godt se, at det kunne være lækkert med en, der var hurtigere. Så kunne man lynhurtigt sådan skimme de her for værdi. Mhm. Og den der opgradering til den her, det kan selvfølgelig godt betale sig, når den er et halvt sekund hurtigere. Det kan selvfølgelig godt betale sig. Det kan sagtens betale sig. Det er mega nice, mand. Okay, kan så her. Så skal vi altså bare lige... Hallo? Skal du danse, mand? Ja, dans. Dans for mig. Dans for mig. Find noget dans, og så vise, hvilken vej skatten er. Det vil jeg rigtig gerne have. Nu prøver jeg også lige at finde nogle skatte her. Der må der være nogle skatte her. Der var en skat der. Fedt, mand. Super godt lavet. Så skal vi... Hvad finder vi her? Der er så skatte hernede. Kan vi lige få den? Dejligt med batteri. Det er jo rigtig dejligt. Intet heller vil have en... der er en skat her. Du viser rent faktisk, hvor skatten er. Der fik vi noget seaweed. Super lækkert. Så skal vi altså bare lige ned og sælge de ting her. Forhåbentlig får vi lige sådan 3-4-5.000 coins her. Det ville være mega fedt. Det vil jeg helt gerne have. Men jeg tvivler på, at Sortskæg, han giver så meget for noget tang og batteri. Måske sølvmønten. Der fik vi 100 coins der. Lad os lige prøve at se, hvad kan vi få for vores coins her. Aha. Hvor meget koster en backpack? 300 for en backpack, der er plads til 7 ting. Den skal vi lige af. Fedt, mander. Fedt. Nu har vi en bedre backpack. 100 p, mand. Nu finder vi bare konge mange skatte. Det kan jeg love jer for. 100 p. Vi går herop. Fed. Du har et kæmpe hoved. Det har jeg også glemt lidt. Godt. Der er noget, der blev levelet op der. Jeg ved ikke lige, hvem det var. Er der noget her? Der er en treasure her. Jeg vil altså også have den der... Hvad er det? En Tangela fra Pokémon? Den hedder, eller hvad? Ja. Det vil jeg helt vildt gerne have. Lad os prøve til. Hvad finder vi her? Vi fik ballpoint pen. Er det ikke fedt, mand? Der er egentlig gerne med et billede. Du kan bare tage et billede. Jeg er lige i gang med at tage noget sand her. Det er faktisk sne, jeg leder i. Det er jo gør åbenbart ikke. Vi fik... Hvad var det? Hvad er det? En trafikkejle? Vi fik en trafikkejle, venner! Der er intet, jeg hellere vil at have en trafikkejle. For fint også, mand. Baby. Så prøver vi lige at tage her. Ej. Er der ikke nogen flere skatte, mand? Der fik jeg... Nå, det var en af mine dyr, der fandt nogle solbriller. Sådan dyr. For filen, der også er gode til det der. Det må jeg sige. Sofie, den der drømmesat, den klæder dig. Det er der mange, der siger. Ej. Hallo, er der ikke en skat herovre, eller hvad? Jeg skal have 7 skatte. Jeg skal også lige klare, hvor mange... Jeg har 6 ud af 15 skatte lige nu. Ja. Umiddelbart skulle man mene, at man bare kunne tage skraldespanden her på stranden, fordi det er det er umiddelbart de samme kriterier, der bliver opstillet for, om en skat er en skat, eller om den ikke er en skat. Det er skrald, det hele. Der er noget her. Yes. Fedt. Du kan bare tage et billede, Emil. Du tager bare et billede, mand. Jeg fik en beskidt sok, Emil, mand. Emil, jeg har fået en beskidt sok. Ej, hvor er det fedt. Beskidt sok. Sådan, ja. Der fik jeg en chokolademønt der.
super godt lavet af mine, hvad skal man sige, mine dyr. De er sindssygt dygtige. Hvor jeg skulle have nogle flere dyr. De hjælper bare helt vildt meget, de her dyr. Kan de overhovedet finde level 2 ting endnu? Ja, det er sikkert ikke, men de bliver gradvist højere level, tænker jeg. Og så bliver de altså bare gode. Ah, for fint også. Ej, jeg skal altså have nogle flere dyr, det er 100 penge. Så skal jeg lige se her. Hov, der er treasure her. Fedt, mander. Så får vi lige den sidste treasure. Nice. Cover coin. Den ved vi, den er faktisk forholdsvis okay. Spændende, hvor mange ting, vi kan sælge til Sortskæg lige nu. Sortskæg, nu kommer alien lige over og siger det, jeg hører. Hov, skal du lige købe det skrald, han har fundet her? Og det tror jeg nok, du skal. Der fik jeg for 193. Nice. Det vi så lige skal gøre, vi skal lige kigge, hvad koster en level 3 sifter. Electric sifter, den koster 5.000. En bedre detektor, den koster 400. Lad os købe den, for den er altså lidt hurtig. Og den har vi ikke råd til. Okay. Så køber jeg måske et dyr i stedet for, hvis jeg har råd til et dyr. Jeg vil også meget hellere have et dyr. Jeg har altid sagt, at jeg hellere vil have et dyr. De er meget dyre, de er. Jeg ved ikke, hvorfor er de så dyre lige nu? Er det fordi, jeg har nogen, at de så bliver dyre? Det tror jeg, det er. Okay. Nå, det er der ikke noget at gøre ved. Vi må jo skrabe nogle flere moneter sammen. Vi skal i hvert fald have 5 skatte mere. 5 skatte mere. Så har vi klaret vores quest. Vores quest, baby! Oh ja. Jeg tænker, at jeg lige finder noget mere dejligt, dejligt treasure her. Og så prøver vi at klare den der quest der. Okay, jeg mangler lige nu kun én skat for at fylde tasken op igen. Og så kan vi gå hen både klare questen, men vi kan også sælge til Sortskæg. Åh ja. Hov, er du så level 2 nu, elefant? Vi kan se, Alice forsvandt. Men Alice er level 2 pet. Og jeg håber også lidt, at elefanten er... jo, elefanten er level 2 også. Nej, nice, så kan de begge to hjælpe med at finde skatte her, nemlig. Og så treasure lige her. Kom så, I to. Så finder vi lige den sidste her. Åh ja, baby. Skal vi finde den? Sådan der. Nice. Nej, jeg skal ikke købe ting. Sådan der. Fedt. Lad os prøve at se, hvad vi har fundet. Vi har fundet seaweed. Vi har fundet en tang. Vi har fundet sådan en kuglepen, solbriller, en kormønt. Vi har fundet et easter egg. Og vi har fundet... Hvad står der? Nogle dyre... En dyr nejleklipper. Okay, vi kan se, hvor meget de er værd her. Cool nok. Fedt. Lækkert. Men det går vi ned og sælge til Sortskæg. Han bliver da ellevild, mand. Han bliver da ellevild. Der er da ikke noget bedre, end at købe noget tang. Så skal du nok blive glad for, Sortskæg. Jeg ved, jeg har ikke lyst til at vide, hvad du gør med det, men det er din sag. 163 monatas. Lige i pappeslum. Lad os prøve at se her. Krusty, vi klarede mission for dig. Okay. Nu skal vi samle 30 stykker skrald til ham. Okay, det skal nok blive godt. Men venner, hvis I kan lide det her Beach Simulator, så kan I vise det super nemt med bare at fyre et kæmpe like og en sød kommentar, så skal hjerten skal lave noget mere. Ellers ikke så meget at sige, vi forhåbentlig ses i en anden super video lige her på min kanal. Oh yeah, baby!